Hvis jeg ikke havde været igennem banevejen for job, så havde det været svært for mig, tror jeg, at kunne få lov til, eller at kunne arbejde her og klare de opgaver, som jeg får hver dag. Fordi jeg ikke har haft muligheden for at arbejde med mig selv, som jeg har i det her forløb her. Så det havde været meget sværere for mig, meget hårdere, og jeg er ikke sikker på, at jeg ville kunne gennemføre det. Jeg havde højst sandsynligt givet op længe før. Så jeg tror, at det har været noget af det mest positive igennem mit voksenliv at have været med på det forløb her. Jeg kan ikke helt huske, hvorfor jeg blev tilbudt at være med, fordi det er trods alt et stykke tid siden, og der er sket meget siden da. Men når jeg tænker tilbage på tidspunktet i mit liv, så var jeg meget plaget af min angst. Og jeg var ikke begyndt på behandling af min ADHD endnu. Så der var bare en masse forskellige faktorer, der gjorde, at jeg ikke rigtig kunne komme i gang med noget. Også fordi jeg havde gået på forskellige uddannelser og var droppet ud der, fordi det blev for svært for mig. Og så fik jeg så muligheden for at deltage her, og så det tog jeg imod. Altså banevejen for job har hjulpet mig på den måde, at det har fået mig til at lære meget mere om mig selv. Ligesom sætte ord på, hvad er mine styrker, og hvad er mine svagheder, og hvordan kan de bruges i forskellige erhverv, forskellige situationer. Og det er helt klart også noget, der har hjulpet mig her i min rejse i BR. Men ligesom at tage det med mig videre og udvikle mig til den, jeg er nu. Altså det betyder meget for mig at have et fast job. Også fordi at det er et job, som jeg absolut elsker. Jeg elsker at være hernede, og selvom jeg så skal køre 45 minutter frem og tilbage hver dag, så er det en kæmpe glæde, at jeg kan få lov til at være hernede og lade op, og jeg kan være med til at forsørge min familie derhjemme og sætte et godt forbillede for mine børn. Og ligesom også vise dem, at det kan godt være, at man møder bump på vejen, men til sidst så finder man så det sted, som man hører til, som jeg har gjort. Min drøm, det er at kunne bygge min karriere her i BR. Starte som, ja, jeg er jo allerede i gang, jeg startede som praktikant, og nu er jeg salgsassistent, og det næste skridt, det må jo så være at se, om jeg kan være teamkoordinator en dag, og så bare prøve at bevæge mig opad. Tage den tid, det tager, så længe jeg bare får de rette kompetencer. Jeg tror helt bestemt på fremtiden, på en lys fremtid for mig her.